Andreas, Rasmus og Mathias, I står allerede nu. Klokken er ikke engang blevet 2, og I står i kø til aftens kamp. Hvordan kan det være? Vi vil godt være først. Og har I glædet jer meget til den her kamp? Kan du prøve at sætte ord på, hvor meget du har glædet til den her kamp? Jeg har ikke tænkt på andet de sidste mange uger, efter jeg har fået billet dertil. Er det Brøndby? Jeg går ud fra, at I alle sammen er Brøndby-fans, men er I også lidt fans til Liverpool? I England, der hæpper jeg så på nogle andre. Så ikke Brøndby, eller ikke Liverpool, det anden. Hvad med jer to? Daniel Akker, han er vel en, som I godt kan lide? Ja, selvfølgelig. Hvad glæder jeg mest til i dag? Og hvad for nogle spillere har I største forventninger til? Jeg har mange forventninger til Daniel Akker, og jeg glæder mig også til at få ham på banen igen. Hvordan kan det være? Han har været god for Brøndby, dengang han var. Følger du ham også nu, hvor han er i Liverpool? Nogle gange. Ikke så tit. Så hvad skal I få tiden til at gå med her nu, hvor I skal stå og vente i flere timer i en banesol? Ja, vi snakker og hører musik. Og hvad skal vi ellers lave? Nu skal du også være ærlig over for vores seere. I står jo også og drikker noget, gør I ikke det, gang? Jo, der kommer måske flere. Vi håber ikke, I er alt for stive. Tusind tak skal I have, og god kamp.